Torsdag den 24. august kl. 1900 her i H.C. Tistruphallen vil Venstre Varde rigtig gerne have lov til at invitere jer alle sammen til et opstillingsmøde, hvor vi skal have fundet den næste folketingskandidat. Så hvis du er en af dem, der synes du har en lille kandidat i maven, og måske drømmer om at prøve at kaste dig ud i det, så synes jeg, du skal prøve at henvende dig til undertegnet eller til en af de andre i kredsbestyrelsen for at få nærmere info. Vi hører i hvert fald rigtig gerne fra dig. En stor hjælp vil være, at du lige melder din kandidatur inden den 10. august, og det er simpelthen af planlægningsmæssige årsager, sådan så vi kan få det planlagt og eventuelt også lige få brandet vores kandidater. Vi hører meget gerne fra dig. Charmen ved så et opstillingsmøde, det er jo, at det er her, man har muligheden for at gøre den absolut største indflydelse på den kommende folketingskandidat og eventuelt kommende folketingsmedlem. Har du lyst til at gøre indflydelse, har du lyst til at bruge din stemme, har du lyst til at blive hørt, så synes jeg, du skal have meldt ind i Venstre.